Første gang jeg mødte Ken Wolfsen, det er cirka godt 20 år siden. Jeg havde fået en lejlighed ude i Vejborg og havde set et billede, som jeg var meget forelsket i, og så var jeg lidt på jagt efter det, fordi det var et trykt billede. Så jeg opsøgte byens gallerier og endte op hos Kent, hvor jeg spurgte til det her billede, og jeg kendte ham jo ikke, han kendte heller ikke mig. Han var meget beredvillig og kendte godt kunstneren og sagde, at jeg skulle henvende mig hos Galleri Knud Groth i Charlottenlund, men det solgte han jo ikke så mange billeder af, kan man sige. Men på gulvet deroppe, der stod nogle akvareller af Niels Slot, lokal kunstner her fra Aalborg, af nogle smukke piger, og det var også det, der var motivet på det billede, jeg egentlig søgte. Så vi kom i snak om billederne der, og Kent han sagde til mig, om jeg kunne lide dem, og det kunne jeg selvfølgelig godt, og jeg var lige flyttet ny lejlighed, så jeg manglede selvfølgelig noget på væggen og sådan noget. Så siger han så, hvor mange penge har du med nu? Og så kiggede jeg så lidt og sagde, at jeg havde vel 3.000, så fint. Så tager du bare billederne med, så kan du komme og give 3.000 hver måned, indtil du har betalt for billederne. Og det synes jeg var rigtig storslået af ham. Han kendte mig jo ikke. Han havde dog inden han lige tilbød det her, og så lige spurgt, hvad laver du? Og der sagde jeg så, at jeg er køkkenchef ude på Rold Storbro. Fint, siger han så kunne du bare tage billederne med. Og på den måde, og den tillid han viste mig ved det, har ligesom afstedkommet det venskab, vi har bevaret i alle de der år. At jeg var nytilflytter til byen dengang og kendte ikke ret mange, og derfor blev Ken Wolfsen sådan en af mine allerførste venner her i den her by, fordi han viste mig den her tillid, sådan blækt stolende på, at sådan en sjællander som mig, vi var ikke vant til på Sjælland, at folk viste folk den tillid, som man gør i Aalborg. Så derfor, Kent, stort tillykke med dagen. Held og lykke.